Jeg er født i Allinge på Bornholm i 1947 og rejste sammen med mine forældre til København, da jeg var 16 år, i 1963. Jeg er født i Lahore. Ja, det er sådan en tidligere hovedstad i Pakistan. Og jeg kan huske, at vi boede sådan i en tjenestebolig, og vi havde en meget, meget stor gummitræ. Der legede vi op. Det hjem, jeg rejste fra, var et bageri, som min farfar havde bygget omkring år 1900, tror jeg. Det var et ret stort hus i forhold til nabohusene i gaden. Jeg tror faktisk, de omgivende huse var ældre. Det var bindingsværk og sådan lidt mere skæve end vores hus, der virkede som en stor, solid blok. Huset var kalket gult, og der var træværk i svensk rød. Det løn, som jeg fik, det var ikke nok til, at hele familien kunne leve af det. Plus alle læste på det tidspunkt, og det er ret dyrt i Pakistan at gå på universiteter og sådan noget. Og samtidig var det, at mine søstre begge søstre var snart giftefærdige, og det koster ret meget. Så det var faktisk, at jeg ville helst rejse et andet sted hen, hvor jeg kunne tjene rigeligt at forsørge min familie. Jeg havde ikke rigtig noget forestilling om, hvordan det så ud, og hvor jeg skal hen faktisk. Altså, jeg havde eneste, jeg vidste, det var lidt om England, fordi noget af min familie boede i England. Da jeg kom til København, altså mange mennesker havde pengene hjemmefra. Jeg havde ikke nogen. Jeg havde kun det her 150 pund. Og jeg tror nok, at det kostede 15 eller 1 pund eller 2 pund om dagen at bo på vandrehjem. Og jeg boede kun en dag. Jeg havde ikke råd til. Så jeg sov i H.C. Årstedparken. Og nogle gange i Gladsaxe i de gamle biler. Andre gange i Drage og sådan. Altså jeg havde fandt nogle steder. Og også i Strøget. Var vi nogle stykker faktisk. Hvor vi sad sådan hele natten de steder, hvor det var varmt. Men folk var meget venlige, altså specielt dem, de boede om morgenen. Nogle gange de kom med noget kaffe, og andre gange de kom med noget vand. Så kunne vi lige vaske lidt. Og så var der om dagen, skulle man bare gå og søge jobbet. Men da jeg kom, jeg var allerede sent. Folk har været her længe. Så alle de steder, jeg gik i hvert fald, det står bare på flere spor alle de steder, at de har ikke noget job. En eller anden dag kom mine forældre og fortalte, at vi altså skulle flytte. Vi skulle sælge bageriet, og min far, som var kordegn i Allinge Kirke, skulle nu tiltræde et embede i Hillerød på Sjælland. Det betød, at bageriet skulle sættes til salg. Det blev det, og der var nok en lille håndfuld købere, men ingen, der havde penge, så det ud til. Der skete så det, at bageriet ikke blev solgt, selvom min far rejste. Han skulle tiltræde sin stilling 1. maj 1963. Han rejste, og min mor og jeg blev alene tilbage, uden at bageriet var blevet solgt. Rejsen fra Allinge til København varede jo faktisk kun i 7 timer, men det betød en overgang fra et liv til et helt nyt liv. Når jeg tænker på rejsen fra Allinge, da vi udvandrede,
så tror jeg, at jeg blander den sammen med andre rejser til København. Men i hvert fald, så foregik det jo over en nat. Så det betyder, at man, hvis vejret er godt, sover det meste af natten, og så vågner man altså om morgenen og er kommet til et nyt land. Og det foregik jo altid sådan, at når vi kom til Københavns havn, ville kahytjomfruen banke på kahytdøren og sige, at vi er i havn om en halv time. Så får man op og kiggede ud af koøjet og så til sin beundring faktisk, eller hvad skal man sige, man blev imponeret ved synet af den her kæmpe store havn, man nu var i færd med at sejle igennem. Det eneste, som jeg ikke kunne holde ud, skulle på lossepladsen, var mine dukker. Jeg var jo ganske vist 16 år, så jeg legede ikke med mine dukker længere, men jeg var knyttet til dem alligevel. Og det de altså ikke kunne komme med, fordi der ikke var plads i min mosters lille bitte lejlighed, så foranstaltede jeg en begravelse. Jeg gravede en grav til dem på det stykke jord, hvor jeg tidligere havde begravet døde dyr. Og jeg tror, jeg lagde dem i nogle papæsker og lagde blomster ned til dem. Og så begravede jeg dem der og lavede et gravsted ovenpå. Når man kommer fra sådan et land som Pakistan, man taler ikke sådan som i enkelt enhed. Man taler i helhed, det vil sige som familie. Og vigtigt for mig er sådan, som jeg tænker i dag, at hvordan var det gået med min familie? Og selvfølgelig også klart, altså, hvordan var det gået med mig? Jeg synes ikke, at jeg havde særlig god kontakt med familien. Bortset fra, at jeg havde sådan en pligtfølelse af hele tiden, at jeg skal støtte dem økonomisk, at de skal komme godt af sted alle sammen. Men ellers jeg følte mig, at jeg var en slags en slags mennesker, sådan, som ikke passede i familiemønster. Og jeg havde ret dårligt forhold til min mor, fordi hun havde ikke rigtig sans for, at hvordan tingene var, da min far levede. Det vil sige, at da min far levede, så havde hun det godt, men hun synes bare, at man skulle være ingeniør i løbet af no time, og skaffe hende den samme hus, som hun boede en gang. Og det var slet ikke mulighed for mig, eller for nogen andre. Men siden jeg var den ældste, så jeg havde en meget stor pres på hele tiden, og hun var aldrig tilfreds med den løn, som jeg kom med. Hun mente, at hun har set bedre dage, og det, hvad jeg gjort for hende, det var ikke nok. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at jeg nogensinde vil rejse tilbage. Nu har jeg familie herovre, og dem har jeg ikke lyst til at komme væk fra. Men hvis jeg ikke havde familie, så tror jeg ville have lidt sværere ved at beslutte mig for, om jeg ville rejse tilbage. I en vis forstand, så kan man jo godt sige, at jeg vender tilbage, men i erindringen. Jeg tror, at det ville være svært at finde sig til rette igen. Og jeg tror faktisk også, at det, der var engang, da jeg boede der,
Det er der ikke længere. Landskabet ændrer sig, husene er væk. Jeg forestiller mig, at min tilværelse var blevet lidt mere helstøbt, hvis vi ikke var rejst. Jeg tror faktisk, denne rejse i virkeligheden var en meget stor krise for mig personligt. Altså, jeg har aldrig tænkt om, at jeg vil rejse tilbage. I starten var der sådan nogle gange, jeg tænkte, at måske at jeg kan spare noget penge og rejse tilbage. Men samtidig jeg havde fået smag for det liv, som jeg levede. Og efter et par år, jeg havde boet her i København, så mødte jeg en pige, og som jeg blev gift med senere. Og vi fik en søn. Og det gjorde, at jeg synes, jeg havde fået sådan et familie her. Af de fordele, jeg har her, af bo, og de holdninger, som jeg har fået, og de mennesker, som jeg har mødt, og den familie, som jeg har skabt, det foretrækker jeg overfor den familie, som er tilbage i Pakistan. Og jeg tror ikke, at jeg kan leve ret længe med de holdninger, og de meninger, som jeg har fået, hvis jeg rejser tilbage.